Hej, du som lytter. Ja, her er mikrofonen i min hånd. Der er et par stykker, der har sendt mig en mail om drømme. Hvad er der med de der drømme? Jeg tænker og mærker oftest, at hvis jeg taler om fortiden, hvis jeg taler om en bestemt person fra fortiden i går, så drømmer jeg om personen natten til i dag. Så jeg tror, det vores drømme oftest fortæller os, det er det, vi skal give slip på. Der var en af de piger, der spurgte til det med drømme. Hun fortalte mig, at der var en ende, der blev ved med at dukke op hele tiden i hendes drømme. Og det første, jeg instinktivt, intuitivt svarede hende, det var, du skal tilgive den her person for det, der skete mellem jer, i den, altså den gang, og det hun udsatte dig for. Og du skal tilgive hende for det skete. Og det passer også med det, jeg siger, at det vi bringer op, der kommer op i vores drømme, er det, vi skal give slip på. Det betyder jo også, at når jeg sande tidligere drømte meget drømme, hvor jeg jagtede og boksede og spillede fodbold og var kriger og soldat, jamen så betød det, at jeg skulle slutte fred med min indre kriger. Så ja, det er det, jeg tænker og instinktivt og intuitivt fornemmer i forhold til drømme, at det, der kommer op i drømme, er det, vi skal have givet slip på, som vi aldrig har fået sluppet, som hindrer os i at blive mere frie og harmoniske i nuet. Lad os nu sige, at du er bange for kærligheden. Jamen så vil dine tidligere ekskærester, eller den første mand, som har gjort dig bange, som oftest er din far, han vil jagte dig i dine drømme. Så det er det, jeg tænker og mærker, at vores drømme er der for at hjælpe os med at få givet slip på det, som vi aldrig har fået sluppet. Både herinde bagved, men også nede i vores celler. Så ja, det er det, der er i forhold til drømme. Og hvordan bliver man så fortiden, og det er møg kvit? Jamen det er det, jeg sagde før. Man tilgiver for eksempel sin far for det, han har gjort og udsat en for. Så tilgiver man sin egen andel i det skete. Og så går man så ellers hele vejen op. Hvis du er tiltrukket som kvinde, mænd, der har haft et bestemt adfærd, som har lignet din fars, jamen, så er du nødt til også at gå tilbage og tilgive dem alle sammen, men også at tilgive dig selv for ikke at se tingene korrekt. Tilgiv dig selv for at endnu en gang at finde dig i de temaer. Men også at du beder modparten om at tilgive dig for det, du har udsat dem for. Så man skal altid tilgive tre steder. Du tilgiver modparten. Jeg tager den her først. Sådan her. Undskyld. Du tilgiver modparten. Du beder modparten om at tilgive dig. Og du tilgiver dig selv. Det er de tre, du skal tilgive. Så det var et lille kort bud her på 3 minutter om drømme. Og jeg håber, det besvarer jer, der har stillet det her spørgsmål. Svar. Farvel. Og forresten så hedder min hjemmeside jo som altid sannefiljusson.dk. Og jeg er både klærvariant og auraformidler og andet. Hokus pokus og fis og andet godt og sjovt. Farvel.